Eller de kommer fra en vild oplevelse og en i virkeligheden stor præstation, også særligt for dit vedkommende mod City. Og nu gælder det så Silkeborg. Hvordan omstiller man lige bøtten til det? Ja, det synes jeg egentlig er okay nemt, for det er også en vigtig kamp det her. Så vi har altid sagt, at det er Superliga, der var første fokus, så vi kan spille lige Champions League-kamp igen, så det bliver en lige så vigtig kamp. Hvordan oplevede du selv opgøret mod City? Jeg oplevede lidt, at vi blev overfaldet. De har altid eller virket som om, at de havde en mand ekstra nogle gange, og så er de jo bare skide gode, og så er det en kombination af, at vi ikke var gode nok med bolden, som gør, at det ikke bliver lige så god kamp, som vi håbede på. Men igen, det er også et rigtig godt hold, og ja, nu er fokus på Superliga i stedet. Du spillede selv en rigtig god kamp og fik ros efterfølgende. Kan man bruge det til noget, når man står sådan der med et nederlag, og man, som du siger, er blevet overfaldet? Lige når man er i det, så er man lidt ligeglad med, hvordan det gik med en selv. Men efterfølgende kunne jeg også godt se, at det var en okay kamp, så det er selvfølgelig fedt og noget, man kan tage med. Men som hold synes jeg ikke, at det var godt nok. Nu gælder det så, som du siger, Silkeborg og Superligaen. Hvordan går I til det? Jamen det går vi til med, at vi skal ned og gøre det, som vi gjorde sidste gang, vi var i Silkeborg, hvor vi tog en sejr. Vi røg trods alt ud på samlet, fordi vi gjorde det godt i parken, men vi gjorde det godt dernede, så vi skal spille nogenlunde på samme måde, som vi gjorde der. Og når vi spørger internt, og også vores brugere, hvem der bliver forårets profiler, så nævner folk dig. Hvordan ser du frem mod det her forår? Ja, det er jeg da glad for. Jeg ser også frem til det. Jeg er meget sulten og føler, at jeg har noget, jeg skal bevise nu, så det glæder mig til. Og I er en lille smule på jagt, men det er jo ikke meget, I er bagefter. Der er 5 kampe i grundspillet tilbage, og så gælder det et mesterskabsspil. Hvordan ser du frem mod det? Ja, nu har vi lige fokus på grundspil først, men når det er top 6, så begynder det virkelig at skærpe ind, og der kan folk enten hente eller smide rigtig mange point, så det glæder vi os til. Men som sagt, først Silkeborg, hvad bliver det for noget? Jamen, det bliver en kamp med tempo. Det er på kunstgræs, så bolden kommer til at gå hurtigt. Så jeg tror, det bliver en kamp med højt tempo. Tak skal du have. Det var slet. Hej, jeg vil gerne vise dig Unibets betbilleder, hvor du kan kombinere en hel masse vedmål på den samme kamp og for højere odds. Du kan for eksempel kombinere en hjemmesejr med over 3,5 mål, og at begge hold scorer. Du kan også tilføje målscorer, hjørnespark eller noget helt tredje. Sådan. Og husk, at hos Unibet får du højere odds. Programmet præsenteres i samarbejde med ProTreatment. Fysioterapi, diagnostisering, behandling og træning.